så derude Martin her og Karl. Det er Martin og hans venner. Jeg er på vej ind. Ja, han kommer sgu ind på min. Jeg har fået nyt skin. Ja. Og Martin han kan godt lide det. Har jeg skinnet? Yes, jeg har skinnet på. Hvor er du fra? Jeg er oppe i mit hus. Hey, den har slettet alle mine ting. Har det? Ja. Du har sgu da taget den af, ikke? Nej. Måske er det mig, der hedder ikke. Men Martin teleporterer mig til dig. De skal se mit nye skin. Jeg har set det. Nå ja, de skal se det. Yeah! Jeg fandt et skin, og så lavede jeg noget på det. Han laver BH på det. Det er snyd! Det skal være øjne. Det står bollerne. Ja. Au! Jeg faldt ned fra. Kan de se mig? Du er ikke så lækker. Du er en pige. Nej. Jo, du er. Og har du dit skin på? Ja, jeg har. Ja, jeg har det. Jeg har sgu da skin på. Nå, jeg kan bare ikke se dit skin. Hvor mange streger har du? 2. Men stå lige stille. Nej, det er sådan gør man ikke. Man gør sådan her. Prøv sådan. Bop. Det er sådan. Nu er det mig, der gør det. Det er godt. Døj! Du kan ikke dræbe en pige. Nej, men det kan monstrene. Jeg har ikke nogen af mine ting mere. Nå, så laver det. Må jeg gå ind på game mode og tage de ting, jeg havde? Nej. Jeg havde det. Er det ikke det Jeg her? kan godt huske det. Kom med mig. Så red mig fra monstre. Ja, så. Bare hold dig i live. Transmissionelle her. Sådan der, jeg har kiste over min hoved. Kan man se min mos? Ja. Okay. Fuck. Jeg mangler lige en mikrofon. Fuck. Hey, jeg smadrer de ting. Godnat. Nej. Hey, hvor er min seng? Nej. Teleporter mig. I hate you. Du er ikke Karl, der er Nordisk der. Tak. Det gør du ikke. jeg så i din seng. Nej. Hey. Du kan ikke slå på ikke at Denne slå. seng er optaget, står der. Sengeparty. Yeah! Au! Det står i kisten. Yeah! Nej! Du kan ikke gøre det nu. Hvis jeg går ind og laver mit skin op, vil du så lade være? Hvad? Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Det var sgu da dejligt. Okay. Men så er jeg lige nødt til at gå ud af Minecraft. Nå, nu har jeg serveren for mig selv. I et stykke tid. Ja, det er det. Okay. Ja, det er bare mig, der jeg så nu bliver han kunne have et ordentligt skin. Nova skin. Pæk antilope med dåse. Nej. Nova skin. Jeg vidste ikke, han noget, ikke? Jo. Nå, nu har jeg serveren for mig selv. So sleeping then. Hvad fanden? Jeg har fået en skeleton.
Reynolds! Ja, hvad så? Er jeg kommet for langt, eller er jeg ikke kommet for langt? Creeper! Hvis du springer mit hus, så smadrer jeg dig! I kan våge på at røre Jeb. Hvad med mig? Nej! Nej! Mit hus! Karl! Hvad? Prøv at se, hvad en fucking creeper lavede. Der er en skid til en sprang. Yes! Hvad er der? Så fik du det betalt, at du slog mig ihjel et par gange. Du har ikke noget checkpoint. Jeg tror, det er fordi, jeg går ind og tager min mod på. Hvad? Hey, jeg kan ikke finde hende. Perfekt. Skal jeg så gå ind og ud igen? Ja. Det er godt, at jeg gør sådan her, men det er så. Hey, jeg kunne lige se en cape. Dyb og dyster. Har du problemer med det? Nej. Okay. Jeg er nødt til at tale lidt højt for... Ja. Ja. Med mikrofonen, jeg har ikke helt en ordentlig en nu. Du har ikke engang en mikrofon i. Jeg har. Ja. Men jeg skal have sådan en som PewDiePie der. PewDiePie! Du har stillet din computer omkring det. Så. Det vidste jeg godt. Okay, hey, det ser ret fedt ud det der. Karl, se, så har jeg bare sådan en gigadør, Karl. Ja, men jeg leder efter det. Jeg leder efter... Jeg kan ikke finde den. Så gå ind og ud. Hele tiden indtil jeg finder den. Hvor Ej, længe, her er mit slot. hvor længe synes du, jeg skal blive ved med det? Indtil Jeb begynder at kaste op. Hey, jeg fik snoren, sådan er han er inde i mit bur. Jeg bliver så sur, hvis jeg rammer ham. Løb! Og lagt væk. Jeg ved, hvordan du kan få din Minecraft der rigtig vildt. Med at tage billeder hele tiden. Jeb, kan du så lige slå græsset herinde? Ja, nu er en god ting. Nu har jeg har en automatisk græsslåmaskine. Den hedder Jeb. Det her, det skal I bare skrive sådan sådan. Så æde mit græs. Jeg kom så i gang. Jeg barberer dig snart. Hey, ved du hvad der sker? Jeg barberer den, det er egentlig nysgerrig over. Jamen, så bliver den bare næsten nøgen. Nej, men hvad farve vil ulden komme i? Hvad? Og lol, det giver bare hvid uld. Okay, sådan der nu. Jeg er ved at samle mad ind til ham. Jep, her er din aftensmad. Jep, du skal ikke stå derovre og twerk. Ja. Han skifter stadigvæk farve, Karl. Han giver sgu da meget uld. Han æder hurtigt. Karl, jeg har 25 stykker af hans mad. Ja. Hey, kom så. Skal du ikke have noget mad her? Hvor? Jeg kan ikke finde det skin. Det gør sgu heller ikke noget. Bare kom ind. Nej, du vil have det skin. Nej, jeg skulle lige lade alle var sjov. Du vil have det skin. Nej, vi er ret. Jeg vil finde det skin alligevel. Kom så ind på serveren. Yep. Nej. Jo. Nej, nu siger jeg ligesom som Rita, når hun siger nej. Nej. Ja. Hun siger nej. Du siger til den plads med. Nej. Jeg får lyde om, hvis vi hører her. Hvor er hun? Nej, i et røvhul. Nej, der er hun. Ikke nogen til hul.
bare lave det. Ja, men jeg kan ikke finde ud af. Hvad hedder hun? Nu kan jeg lagt hurtigstand. Storm? Ja. Nej. Sanopolis. Nå, men jeg skal bygge min mark. Ninja, jeg gider ikke have en ninja. Det skal komme til. Ej, jeg får mindre ud af min farm her, hvis jeg gør sådan. Hvis jeg sætter sådan, så vil det komme... Ja, lad os bare gøre. Oh, that's the story of that. Sang på hjernen. Hvad er det? Jeg hører. Jeg hører, hvor meget har vi op til. Okay, 11 minutter. Jamen. Ja, jeg tror, vi må nødt til at cutte den her, fordi at Karl kan finde sit basterskin. Det var dig, der ville have det. Og nu Så, står... goodbye!